Længere fremad er der en kæmpe brandmand. Ups. Vi er nu ikke en kæmpe vandmand. Ja, du er heldig, skat. Der er ikke nogen brandmænd. Kan okay, ja, yes, Sebastian. De kan slet ikke leve der. Ja, det er dejligt. Åh, rokkesten. Pas du nu på. Ej, jeg skal altså have sådan, jeg har ved kanten. Jeg er sådan lidt usikker på min ting, synes jeg. Kom så, Ruse! Ja, ja, vi er i gang. Du skal i bassinet. Ja, vi behøver ikke at gå længere. Vi kan godt bade her. Ja, hvor skal I hen? Vi skal bare... Det ved jeg ikke, hvor vi skal hen. Hvor skal... Så kan du... Nej, sæt dig ned på den sten. Ej, den er sgu da æske. Den er sgu da æske. Min tændang tager her. Lige her. Oh, soppe. Soppe. Det er da ikke koldt. Det er dejligt. Hva? Ej, det er faktisk lidt for dybt. Det hører jeg, så tager jeg mit stå af.